Kan det blendes? Hej og velkommen til endnu et afsnit af Kan det blendes? Hvad er det, vi skal blende i dag, Emil? Vi skal blende styrke 8 chilier med tabasco-sovs. Okay, og sådan en styrke, hvad går det fra til? Det går sådan fra 1 op til 10. Okay, altså når de er 8, så er de næsten 10. Ja. Så det er virkelig, virkelig stærkt chili, at vi skal blende med tabasco-sovs. Ja, det var det. Okay. Elias, kan du ikke forklare reglerne for Kan det blendes? Jamen, at det er sådan, at den, der får det laveste tal på terningen, de skal så drikke et glas med blandet chili. Og så hvis man får en globus, eller verden, eller hvad det hedder, så skal man slå igen. Så får man lov at slå igen. Så man skal have et tal. Ja. Godt. Jamen lad os komme i gang med at blende. Perfekt. Luks, du skal tømme det i glassen. Det bliver Eller godt. næsten. Næsten. Godt. Så blender vi en gang. Elias, hvis du trykker der, så går vi i gang. Det skal nok blive lækkert, det her. Bare at sidde og få dampen fra det. Så løber mine øjne i vand, når jeg sidder og hoster. Jeg fik det i øjnene. Det her, det bliver det værste Kan det blendes nogensinde. Ja. Nå. Nej. Prøv at se, prøv at se. Shit. Godt. Nej. Der kom røg ud. Det tror jeg ikke er godt. Nej, der er mange kerner i. Yep. Hold da op. Shit. Nå. Hvis det er mig, så tager jeg ikke det hele. Og det er altid Emil, der starter. Er det altid min, der starter? Okay, Emil. Jeg skal gerne 6, og så Det smider bliver jeg. det værste Kan det blendes. 2. Ja da. Nej, du er færdig ved det. Jeg skal have en. 2. Og 2. Så alle 3 igen. Er du klar, Emil? Nej, jeg ville virkelig ikke drikke det. 6. Nej! Så går du der fri. Det er det højeste, man kan slå. Det er den, der får lavest, der skal være. Ja, det er bare det, man slår under det. En stjerne, som man slår igen. Jeg er glad. 1! Nej! Nej! Jamen, okay. Jeg tør ikke. Skriv ned i kommentaren. Hashtag fordør. De skal nok også subscribe, tror jeg. Ja. Hvis de skal nå at have flere videoer, for jeg er ikke sikker på, at jeg overlever det her. Skal jeg bare tage det hele, eller hvad? Rip fra 2017. Kom så. 3. Okay, skal vi tælle ned fra 10? Ja. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Gud. Nej, man skal holde det lidt. Fuck. Shit. Gud. Det bliver bare værre og værre. Tag du mælk? Det vil blive ved, far. Det vil blive ved. Jeg henter dig mere mælk. Du sveder helt. Det er virkelig seriøst, det her. Gud. Så er der skam mælk. Okay.
Stor bassemand. Det bliver ved med at være der. Jeg er helt færdig. Hold nu kæft. Hvad så, drengen? Kan det blendes? Nej. Kan det ikke blendes? Eller jo, det kan godt blendes. Men det er ikke noget, man skal... Don't try this at home. Det bliver tomfinger nedad. Kan det blendes? Vi siger nej. Don't try this at home, man. Oh god. Husk kommentarer og subscribe. Shit, man. Bye! Bye. Farvel.